Dum, det dem, det dem, det dem, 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 det dem. Nana, det er værende herinde. Hallo? Blomkugle? Jesperhus i december. Dum, bum, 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 bum. Kom, kunne vi skulle mødes her, nu skulle vi ikke det? Åh, man kan blive rigtig. Kuko! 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 Kom, kugle! Kom, kugle! Den er heller ikke der. Den er heroppe. Hey! Hvad gemmer sig herude? Så! Har jeg dig? Det må man ikke. Hugo! Kom, kugle! Kom, kugle, hvor gemmer du dig henne? Kom, kugle! Kom, kugle! Hugo! Sig kuk-kuk! Ja, kuk-kuk! Ramkugle! Hey, hej Hugo! Hej! Hey, jeg troede, du var herinde! Jeg var bare herovre! Jeg har bare været her! Ja, du var... Jeg var her, du var der! Men Hugo, det er fordi, jeg skal jo vise dig rundt, og jeg tænker, det er meget nemmere, hvis vi mødes nede foran. Ja, så mødes vi foran! Nede foran, ja. For jeg var herovre. Du var derovre, jeg var herovre, Ramkugle. Ja, du var derovre. Ramkugle, jeg var her, og så var du der. Men jeg var jo her, og du var der. Skal vi mødes nede foran? Ja, vi ses dernede. Ja. Jeg var altså herovre. Så er Romkugle. Hej Hugo. Nå, så fandt vi hinanden. Ja, så lykkedes det, var. Ja, men Hugo, ja. Vi skal til at kigge på nybyggeriet af de nye pirathuse. Ja. Er du klar på det? Jeg glæder mig. Ja, det gør jeg også. Lad os komme afsted. Ja. Vi skal den her vej. Jeg har en knaldperle. Du kan se, her har vi de to færdiglavede huse. Det er dem, vi lige har været inde i. Lige præcis. Ja. Og her til venstre, ja, der har vi et fundament. Hvad betyder fundament? Fundament, det betyder så ligesom det grundlæggende. Altså der, hvor der er kloakke og elektricitet og sådan nogle ting. Der kommer til at være to huse her, Hugo. Så skal der være to huse her? Der skal være to huse. Der skal være ligesom et lige, derovre? Lige præcis. Der skal være et lige her. Okay. Så skal vi have et herovre. Og så skal lige der være et rødt hus derovre. Så kan jeg godt regne ud, Romkugle. Ja. Så skal der være her også. Så har vi to huse her. Sådan der. Nå, og så skal vi videre, Hugo. Jamen, Romkugle. Så. Hvorfor er der et blot der? Det skal du ikke tænke på. Kom, Hugo. Vi skal videre. Det er bare så håndværkerne ser, hvad de skal lave. Så vi skal videre. Vi skal op til det der. Der kan du, Hugo. Ja, jeg kommer nu. Yes. Der kan du se, der er det ikke kun et fundament mere. Nej. Der er der faktisk kommet træ på. Kan du se det? Fundatræ. Fundatræ, ja. Ja. Men det så skal der bare væk på, og så skal det være et rødt og et blåt hus, der er deroppe, ikke også? Jo. Vi skal også lige hænge på bandaner på der. Så det bliver helt det samme. Ja. Det er bare næsten færdigt her. Jeps. Og så har jeg hængt bandana på, fordi så kan håndværkerne se, hvilken farve hus der skal have. Er det ikke smart? Og blå der. Ja, blå. Og blå. Yes. Og sådan er det ved de andre huse også. Jamen, Romkugle. Hvad? Skal der ikke også være røde hus? Jamen, det har vi jo nede ved det der nede. Og det har... Du lader jo godt mærke til, hvor svært det var at finde en anden dernede, ikke? Jo. Så lidt hulter til bulter. Ja. Så derfor har jeg tænkt, at alle husene de skal være blå den her gang. Har du snakket med Rødspætte om det? Nej. Nå. Hun sad på ferie, så. Okay. Så jeg har besluttet det på mine og Rødspættes vegne. Uh-huh. Hun har trods alt fået nogle pirathytter og sådan ja, noget. Så. Vi får se, om hun får det stoppet, Romkugle. Jeg tænkte på, gider du at hjælpe med at lave mad, mens Stillekaj han er over i badeland og prøver søslangerutsjebanen? Det vil jeg da gerne. Fordi vi skal lave et festmåltid. Ja. Ja. Nå ja, det er jo snart jul og alt muligt. Ja, og Stillekaj kan jo ikke lave det, mens han er i badeland. Det er rigtigt. Er han alene i badeland? Nej, Mikkel er med. Åh, det var godt. Ja, Mikkel livredder. Så kan han hvis det er. Ja. Fordi, dig og mig, så kan han ikke svømme. Jo, jamen, han har lært det lidt. Nå, okay. Det lærte han i anden Hugo i advent.